Så er det igen tid til at byde dig rigtig hjertelig velkommen her i Aftenkirken. I dag er temaet Guds fred, eller måske kunne man også sige fred med Gud. Og efterhånden mange år siden, så var jeg ansat på en kommerciel radiostation i Vejle. I den forbindelse så var den lokale fodboldklub i en turnering med et israelsk hold. Der skulle forhandles nogle rettigheder på plads, og det var jeg sat til. Og en dag dukker der en telefax op ned fra Israel, og med store, sådan nogle meget, meget store typer hen over det hele, stod der bare Shalom. Og det tænkte jeg, hvad nu det? Og det betyder så lige præcis Guds fred, eller Guds hilsen, eller Gud med med dig, om du vil. Det kom jeg til at tænke på i forbindelse med det her, og i dag har jeg inviteret Henrik Jørgensen i studiet. Og Henrik, du har haft 40 år i Adventistkirkens tjeneste som præst. Har du nogensinde stødt på noget, som det her en overskrift med Guds fred på den måde? Ikke på den måde, men jeg har truffet en, hvis navn var Shalom. Hvis navn var? Ja, han hed simpelthen Shalom. Som fornavn. Så når man mødte ham, og han var fra Israel, og når man mødte ham, så skulle man jo hilse, som man gjorde på godt hebraisk, så det blev til Shalom Shalom. Okay, så lad du trykke lige lidt. Ja, det fik man at vide, at så skulle man lige lægge trykket lidt anderledes. Ja. Så ja, det var blevet til Guds fred til Guds fred. Tror du, det var forældrene der havde tænkt, at det var noget helt særligt med ham, så? Muligvis. Jeg ved det. Den samtale fik jeg aldrig med ham. Det er jo ikke unormalt om at få navnene. Altså, nej, netop. Altså, jeg tror egentlig, at han, som var vokset op som jøde, at han havde fået det navn, fordi der var et ønske om, at Guds fred skulle være med den her lille barn, der blev født. Ikke? Nu fik jeg sagt, at du har 40 års tjeneste i Adventistkirken, og du har lavet mangt og meget i de 40 år. Men du har faktisk også et par andre uddannelser inde bagved. Du er uddannet til voksenundervisning, du er uddannet psykoterapeut også, og så er du teolog og præst. Og specielt det, tænker jeg, hvad fik dig til at gå ind i det fag der for 40 år siden, var det for at få Guds fred? altså det her, der har jo nok altid været en søgen efter, når vi nu taler om Guds fred. Det er ikke en, jeg altid har følt. Og også selvom jeg er vokset op i et kristent hjem, i et konservativt kristent hjem. Men det billede, jeg har haft af Gud, har ikke altid været et, der har givet mig fred. Der har været meget drevet af frygt. Er man nu god nok? Alle de her frygtelige endetidsscenarier, der kan være. Altså bange for dommedag? Ja, altså. Og er man nu god nok til dommedag? Og alt det der skal ske før dommedag, som de billeder, der nogle gange bliver malet for en igennem prædikner og forkyndelse. Så det har været en lang proces, faktisk. Og jeg vil da sige, altså på en eller anden måde er stadigvæk i den proces om at virkelig at kunne hvile i Guds fred. Men der er vel folk, der kommer til dig for at få hjælp til at, hvad skal man sige, finde Guds fred? Absolut. Og det ser jeg i hvert fald som et af mine vigtigste gerninger, eller noget af det vigtigste, jeg kan gøre som præst, det er at hjælpe folk til at finde fred med Gud. Fordi det er jo den anden side af det. Altså, nu kalder vi det Guds fred, men der er jo også den der fred med Gud. Altså, det kan der vel også... Mm-hmm. Kan man have ufred med Gud? Det tror jeg, der er mange, der har. Ja. Jeg tror, der er mange, der går med en eller anden frygt for Gud. På grund af de billeder, man nogle gange bliver præsenteret. Altså, Gud er dommer.
Og han er her for at dømme dig. Gud er her, han holder øje med vel, hvert eneste lille ting, du gør. Så pas nu på, altså vi voksede op med en sang, der hed pas på lille øje, hvad du ser, pas på lille øre, hvad du hører. Ikke fordi, altså, fordi jeg har en Gud der oven der, ser ned på jorden her. Og den kan jo forstås på forskellige måder, den sang. Altså ja, der er en Gud, der holder øje med dig, som har hænderne over dig. Men der er også nogen, der får den vendt rundt og siger, du har en Gud deroppe, så du må passe på, om du nu også er god nok, fordi ellers så får du altså et slap over fingeren. Mm. Nu har du jo, som jeg sagde, haft mange forskellige jobs i kirken. Du har haft forskellige funktioner, og jeg plukker lige et par stykker af dem her, Henrik. Du har været spejderchef. Mm. Du har været... Ja, det havde været skoleleder for et universitet, Newport College, over i England. Mm-hmm. Og det var sådan en meget lang periode. Og det vil sige, noget af det har jo været med unge mennesker, og som præst møder du vel folk i den anden ende af aldersskalaen også. Mm-hmm. Er der nogen forskel på der, om man er ung, eller man er middelalderen, eller man er sen i livet, i den der søgen efter Guds fred? Mm-hmm. Altså det tror jeg, jeg tror egentlig ikke, at der er så meget forskel. Der er forskel i energien, vil jeg sige. Altså det er, der er en større energi i de unge mennesker. Og de vil det ene og det andet, og der skal foregå noget hele tiden, og man vil gerne have de rigtige svar, for unge mennesker kan livet godt være sådan lidt mere sort-hvidt. Altså, er jeg på den rigtige side, eller er du på den forkerte side? Ikke? Eller tænker du rigtigt? Eller tænker jeg, det er mine meninger, og man holder fast og sådan. Når man bliver ældre, så bliver man måske lidt mere nuanceret i sin tænkning. Og kan begynde at se tingene fra forskellige sider, på grund af de omstændigheder, som livet nu giver en. Man kunne vel også i folk, der når i den sidste del af deres liv, de kunne måske være bange for, om de nu også havde fred med Gud. Mm. Mm. Altså. Absolut. Altså, jeg har... Altså, som præst får man det privilegie at kunne følge mennesker på den allersidste del af livet nogle gange. Altså, at være med i nærmest det, man kalder dødsprocessen. Altså, hvor de er, de ved godt, at ja, den her kræft, eller hvad det er, sygdom, som de nu sidder med, eller livet er bare, eller bare, er bare en ældre person, og livet og kan godt mærke, at livet ligesom er ved at æbbe ud. Hvad gør du, hvad gør du for at bringe fred til altså for at bringe Guds fred ind i billedet? Og der er det nemlig, og der har jeg da også truffet på enkelt personer, som ligger der syg, afkræftet og er på det sidste med tanken, har jeg nu været god nok? Er jeg god nok til at få livet på den anden, på det, der møder mig på den anden side? Mm. Og det gør mig virkelig ondt, når jeg ser mennesker sådan, at der, de har været kristne igennem hele deres liv, og de har været aktive, de har gjort det bedste, de kunne, og så ligger man der på det allersidste og tænker, har jeg været god nok? Og der er det, at jeg føler, at det er min opgave, mit største værv, det er at hjælpe folk til at kunne hvile i Guds nåde. At få dem til at lytte til, at Guds nåde er mig nok. Mm. At det er af noget, vi er frelst ved tro. Det er ikke af vores gerninger. Nej. At det er helt, at man skal kunne, hvile i det. At Peter, du er god nok, som du er. Guds nåde, den er stor nok for dig. Det er ikke et spørgsmål om jeg er god nok, men er Guds nåde stor nok?
til at at du kan blive have den fred med Gud. Hvad sker der så, Henrik, når folk, altså når man, hvad skal man sige, endelig forstår det, kan du næsten se at tyngden letter fra skuldrene på folk? Ofte så ser man der den fred, at de så føler. En gang var jeg kaldt ind til et sygeleje, og også hvor en, jeg blev kaldt ind, fordi han var døende, og blev kaldt ind til sygehuset, og der sad hans børn med ham. Og jeg kunne ikke rigtig få kontakt med ham længere. Men de sagde bare, at han ønskede, at jeg skulle være der. Han havde givet udtryk for, at jeg skulle holde en bøn for ham der. Og det gjorde jeg så. Jeg tog ham i hånden og holdt en bøn for ham og sluttede med velsignelsen for ham. Sagde nogle enkelte ord, talte lidt med børnene, der var til stede der, og så gik jeg dagen efter, eller i løbet af natten der, døde han så. Men der sagde børnene så, da jeg talte med dem efterfølgende, at der, da han havde mærket, at han havde fået Guds velsignelse, så var det som om, at han havde fået lov til at give slip. Og så kæmpede han ikke længere, så var der fred. Så var der fred. Så var der fred. Vi skal slutte med et lille vers, som vi har fundet frem, som jeg tror, du også derude kan, på den anden side kan finde trøst i. Jeg er selv ret begejstret for det. Det er fra Filipperbrevets 4. kapitel og vers 4-7. Og jeg læser det sådan bare lige lidt flygtigt henover her. Glæd jer altid i Herren. Jeg siger, jeg glæder jer. Lad jeres mildhed blive kendt af mennesker. Herren er nær. I skal ikke være bekymret for noget. I skal bringe alle forhold og ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår alt forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Jesus Kristus. Det synes jeg egentlig er meget godt at tage med herfra i forlængelse af det. Henrik, tak fordi du vil være min gæst i dag. Du har lovet, at du kommer igen til i næste uge, og der har vi en lidt anden vinkel af freden i næste uge, men det vender vi tilbage til. Lige om et øjeblik er der andagt med Line Nielsen. Guds fred er glæden i dit sind. Når morgen lyset vælger ind, når nattens drømme svinder hen, og livet synes godt igen. Guds fred er sangen i dit blod. Når kærligheden giver dig mod og lyster kraft og overskud, så du formår at holde ud. Guds fred er styrken i det ord. Der søger dig, indtil du tror, at det, som ser umuligt ud, dog er en mulighed for Gud.
Guds fred er løftet på den dag, hvor du har lidt dit nederlag. Men Kristus kommer ind til dig og siger mildt, din skyld tager jeg. Guds fred er trøsten i dit savn, når sorgen tager dig i sin favn. Et stedigt håb, der tror og ved, vi lever i Guds evighed. Guds fred er lyset i den nat, hvor døden griber i dig fat. Men Kristus bryder ind med sig, giv slip, for dette barn er mit. Kom Jesus Kristus, kom herind og giv mit trætte bange sind den fred, jeg kun kan få. Og som du selv har lovet mig. Jeg vil gerne dele noget med dig i dag, som betyder rigtig meget for mig. Og det er om fred. Fred indeni. Nogle gange har jeg tænkt det på denne her måde, at hvem som helst kan jo lægge 1 million i min postkasse. Men fred i hjertet, det er kun Gud, der kan give det. Fred oven på ufred. Eller endda fred, samtidig med, at der er noget, der ikke er løst, og som stadig er ufred i eller omkring en. Og det har jeg oplevet, og jeg vil gerne dele en historie fra mit liv med dig. Men først vil jeg lige læse nogle vers, jeg holder meget af, fra Filipperbrevet, kapitel 4, og vers 6 og 7, hvor der står, vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Og så til min historie. Jan og jeg, vi boede i Kenya på det tidspunkt. Jeg havde købt mig en billig bibel på engelsk, for det var jo det sprog, som dem, vi var sammen med, de kunne tale. Og det gjorde, at den her bibel blev sådan lidt værktøjsagtigt for mig, fordi at jeg jo ikke skulle bruge den på lang sigt, så jeg kunne lave alle de streger og mærker i den, som jeg havde lyst til, uden at tænke på, om jeg ville fortryde det. Så det gjorde jeg. Og det kom til at betyde rigtig meget for mig, fordi jeg var rigtig, rigtig meget alene. Jan havde arbejde, jeg havde ikke. Jeg gik hjemme. Og der kunne være forskellige ting, der sådan fik min verden til at brase lidt sammen. Altså den her ufred. Noget, jeg ikke kunne overskue. Noget, jeg var ked af. Noget, jeg savnede. Noget, der bare var svært. Og der var kun et sted at gå hen. Og det var til Gud. Det var ikke sådan, at jeg lige kunne ringe til nogen. Der var ikke
nogen, jeg kunne få hjælp af, jeg kunne gå hen og snakke med. Og jeg kan godt sige dig, at jeg mange gange følte, at gå til Gud lige nu, det hjælper ikke. Og jeg kunne kigge på den der engelske bibel, der var blevet min daglige hverdagsbibel, og tænke, Gud kan umuligt give mig noget for sit ord lige nu, for jeg aner ikke, hvor jeg skal ende eller begynde, og jeg evner ikke at tage det ind. Og jeg kunne sidde og græde lidt. Men så var der jo ikke andre steder at gå hen, og jeg tog bogen op, og jeg åbnede den, og jeg læste. Og så skete hverdagsmiraklet, at Gud var der og gav mig fred i mit hjerte. Ikke sådan, at tingene måske bare lige var blevet løst. Jeg havde måske heller ikke fået en idé til, hvad jeg skulle gøre ved det. Men jeg mærkede, at Gud var der. Og det gav mig en fred i, at jeg ikke var alene, og i, at vi var sammen om det. Den dag, vi skulle hjem fra Kenya, kan jeg godt sige dig, at den bibel ikke skulle blive dernede. Fordi så mange gange havde jeg åbnet den, og understregninger, jeg havde lavet, blev noget, hvor Gud talte til mig igen. Og det er overnaturligt. Fordi ord kommer jo ikke på den måde til liv, bare fordi jeg læser det. Men Guds ånd gør det. Så mit første bud til dig vil være, læs din bibel. Streg det under i den, som du mærker, at Gud siger noget til dig igennem, hvor det rører dig. For så er det nemmere at finde en anden gang. Og der stod her, at vi skulle bringe alting frem for Gud i bøn og med tak. Og jeg tror, det er den der tak, eller jeg erfarer, at det er den der tak for, Gud, uanset hvad jeg føler, så er det i dine hænder. Uanset hvad jeg føler, så kan du håndtere det. Og så kommer nemlig løftet og Guds fred. Altså Guds fred, ikke min egen, men hans fred, en gave fra ham, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Og det var det, der skete for mig. Jeg var tryg i ham, uanset at ting omkring mig ikke havde ændret sig. Så fik jeg en fred, som Gud gav mig, fordi han var der. Ja, og jeg vil gerne bede sammen med dig, for dig, at vi må opleve det her hverdagsmirakel igen og igen. For det er jo igen og igen, vi har brug for det. Kære Jesus, tak fordi du gjorde det for mig dengang. Det så umuligt ud, men du gjorde det igennem dit ord. Du lod det blive levende lige ind i mig, og jeg fik en fred, fordi du var der. Vil du gøre det for den, der ser med lige nu? Vil du kalde både den person og mig til dig, når vi oplever de her situationer? Det synes så håbløst for os, men det er det ikke for dig. Men vi har brug for, at du kalder os ind til dig i vores håbløshed, så du kan give os din fred. For vi er så totalt magtesløse, når vi er der. Tak, at det ikke er for stort for dig. Og tak, at du vil tage os i hånden, så vi går de skridt. I Jesu navn. Amen. Og så vil jeg bare ønske, at du må gå med Guds fred.
darkness fills the night. We cannot hide the light. Whom shall I fear? You crush the enemy underneath my feet. You are my sword and shield. Though troubles linger still, whom shall I fear? I know who goes before me. I know who stands behind. The God of angel armies is always by my side. The one who reigns forever, he is a friend of mine. The God of angel armies is always by my side. My strength is in your name, for you alone can save. You will deliver me, yours is the victory. Whom shall I fear? Before me, I know who stands behind. The God of angel armies is always by my side. The one who reigns forever, he is a friend of mine. The God of angel armies is always by my side. I know who goes before me. I know who stands behind. Tak for i dag. Tak fordi du så med, og Guds fred.
I morgen så kan du se Webkirke. Du kan se gudstjenesten, der kommer kl. 11 her i morgen lørdag. Bagefter er der kirkekaffe, og hvis du har lyst til mere aftenkirke og mere snak om fred næste fredag, så skal du endelig tune ind, det er kl. 20. Henrik Jørgensen er min gæst igen i næste uge.